Og har Dauer nogle våben og sådan noget? Dauer har egentlig ikke en skid. Har du intet på dig? Nej, kun et kort, mand. Vi har noget i bilen. Må du tjekke bilen? Der er noget i bilen her. Ja, men der er en multigun, og så er der noget Vermin SMG og en TRG 21 og... Okay. Ja, multigun kan han jo ikke bruge. Nej, men... Der er også en heal player. Der er også en vehicle repair. Okay. Receive player. GPS er der også i. Nå. Netkigger. IRA laser. Missile scrap. Og der er også en jerrycan. Small energy pack. Det var der 6 af. Hvad har jeg selv på mig forresten? Jerrycan. Den kan jeg sgu da lige kan du lige tage det over. Ja, og 2 heal player. Der er ingen grund til at det er liggende på mig. Jeg har sgu da også selv noget våben på mig. En MX. 2 MX'er. 2 sigtekorn. En RCO. ARCO. Heal player. Så er du sgu da fyldt godt op. Jeg har også en silver. En silver på mig. Den der og den der. Så har jeg lige lagt noget våben over i også. Så har jeg selv 8 magasiner til mig selv. Så er bilen også snart fyldt op. Den er næsten halvt fyldt op. Halvt fyldt op. Og går vi hen og dør, når vi er på missionerne, så er det meget, meget vigtigt, at vi husker at få taget den, der er dødsvåben meget hurtigt, fordi de spawner med det samme. Spawner de? Yes. Med det samme? Så kan vi ikke nå det. Jo, nej, ikke med det samme, men du har lige... Ja. Jeg tror faktisk, jeg har fortalt jer et forkert sted. Nej, det tror jeg sgu ikke. Men hvis du bliver stående der, hvor vi sagde før. Jeg er stadigvæk det samme sted. På området. Cirka 7 klik væk. Ja. Men det er ikke en by, kan jeg fortælle dig. Nej, det kan jeg også se her. Det virker som om, at det er en skov, du er i, eller sådan noget. Yes. I det billede. Er du det? Yes, der er en skov, det og... Det er sådan noget skov. Skov, og det... Når jeg scroller helt ind, så virker det som noget grønt, noget skov. Ja, med en vej, der går op til. Ja. Yes! Lige præcis. Jeg står faktisk ved mining, så er mit. Altså, vi er tæt over ved... Fordi... Er det tæt over ved... Fordi vejen ophører. Den her vej, den fører der op mod Airfield. Gør den ikke? Vi følger med her. Jo, jeg mener, vi kører lige forbi Airfielden. Ja. Er det på venstre side? Ja. Nej, højre side. Er det højre side? Ja, jeg synes, jeg kan se noget tårn derude længere til venstre, hvor vejen fører op. Så det vil sige, at vi har Airfielden på højre side. Og vi kører langt, så vi er ikke så langt fra dig efterhånden derovre. I 5,3. Ja. Ja. Og jeg er ved mining-området, faktisk, kan jeg fortælle. Hvis du bare bliver der, hvor vi har sat med kæld. Yes, det er mining. Kan han indtage join den der gruppe, vi er i? Nej, det er Morten, der skal... Godkende ham? Godkende ham, ja. Jeg er ved mining-området. Så har vi Airfield ind til højre. Yes. Og der er en go-kart-bane. Ja, vi har også lige kørt forbi en go-kart. Hov, der er en tankstation. Jeg ved ikke, om vi skal have fuel på. Ja, vi har nogle jerrycan på os. Jamen, er de ikke tomme? Jo, det er det vist nok. Og vi har ikke nogen penge på os. Eller hedder det. Er de fyldt? Kan man se det? Det vil da ikke stå empty, hvis de var empty. Det ved jeg sgu ikke, om der stod. Jo, det vil der. Der står bare jerrycan. Fuld og fuel. Jo, de er fyldte. Nå, okay. Nu tjekker jeg lige, om man kan. Eller... Tank. Ja. Fuck, man. Kan man ikke. Ikke være, hvordan jeg ved, hvad man skal gøre i hvert fald. Hvad hvis du scroller, når du sidder inde i bilen? Det gør jeg også. Og jeg kunne ikke gøre det, når jeg sad i bilen. Nej, okay. Get out, eject, hvad var det, der kom der? Eller? Passenger seat, det er det eneste. Nå. Og så...
Ja, så må jeg bare have sådan et repair kit, så bliver den sgu da fyldt op igen. Jo jo. Hold øje efter helikopter også, når vi kører. Ja. Helikopter? Hvad mener du? Kan vi finde nogen? Det skulle man kunne. Jeg har fandme aldrig fundet en helikopter. Jeg har fundet en motorcykel, og så har jeg fundet sådan en, et eller andet, hvor der er 8 hjul på, eller et eller andet der. Ja. Den kunne bare ikke køre eller noget. Der er... Nej, det var det ikke. Der er også en tankstation. 4,5. On the road again. Nå, vi er på vej, Dagmar. Ja, jeg har også fundet ud af, hvor jeg er. Det er Der er også en mining. tankstation. Der er sgu da mange tankstationer. Vi skal bare lige have fundet ud af, hvad der fanden er tanker så. Der er en bar. Hvad kan man købe der? I den der handlebiks der. Nå, vi må hellere hente Dagmar. Så kan vi altid... Vi skal også have ud på den mission der, inden den respawner. Nu må du sgu snakke bestemt. Nej, jeg sagde bare, der var også en handlehalløj der. Det var det eneste, jeg sagde. Men sådan som jeg har forstået det på Morten, så det eneste du kan handle i den her... på den server her, det er ved hvad du sælger. Okay. Altså den er ikke lagt ind, så man kan købe forskellige ting og sådan noget der. Nå. Det er sådan jeg har forstået det på ham i hvert fald. Love is in the air. Da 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 da. Og så er der ikke. And King Arthur said that he wants you to die with you. Vi er på vej igen. Julemand. Ham der har anlagt de veje her, han har været pisse stiv. Ja, det må man jo nok sige. Og det var en... Hvad er det? Han har en bil. Du er den? Ja, det gør du også. Der er våben i, og mad og drikke og... Hallo, den tager vi da med. Kan den køre? Det tror jeg. Ja. Kanon. Ja. Det er sådan en firehjulstrækker eller sådan noget. Og jeg hører lige motoren. Ja. Run. Rigtig benzinsluger. Ja. Og så er der ingen beskyttelse i her. Indtil. Den kan vi altid få jer drager. Ja. Nu. Jeg kører 75. Nu kører der offroad. Wow. Den er svær at styre, den her. 2 sekunder. Jeg ikke lige køre bag dig, men du støver i helvede, så. Så lad dig være med at køre røven på mig. Det er godt gjort, du kører stærkere end mig. Jeg holder også shift ned, mand. Wow. Nu går den bare helt død op ad bakken her, mand. Hvor den dør. Hold fandme også en bil. Den er smadret. Nej. Nej. Lad os lige tjekke, om der er noget gear i. Hvad er det? Der er centerblocks. Okay.
Så dem snupper jeg. Så ligger der noget 45 ACP 9 rounds magasin. Hvis jeg markerer... Markerer du bilen her? Ja. Hvad fanden er det, der går over til venstre for os? Hvad? Det var online. Ged. Nå, kæft, du gør mig helt nervøs, mand. Har du markeret bilen? Hvordan markerer jeg den? På mappet? Her hvor du er. Ja, der gør jeg bare med mappet, ikke? Jo. Ja. Der. Så kører vi op og henter den med dag bagefter. Yes. Den er så bare rigtig B til offroad. Hvad det hedder... Er vi ikke snart hen ved her? 1,3. Wow. Ja, pas på. Wow, ja, når der går ned ad bakke her. – 900 meter. Fuck, der var nogle sten der. Og der skete ikke lige noget. Oh shit. Jeg kan ikke lide, du siger sådan der. Nej vel? Det kan jeg godt forstå. Det betyder, at du er ved at smadre bilen. Ej, det var sgu da lige før, tror jeg. Der kommer til en grusvej her. Hvor langt er I? Vi er 500 meter væk. Hvor fanden var det? Jeg havde glitset ind i et træ. Fedt. Jeg har også hørt det nu. $250. I kan også sige op ved det der mining. Der kommer jeg. Fuck, hvor nice bil, mand. Ja, brems! Hvad fanden, det er for en base? Hovedet under armen, mand. Hvis base er det? Det er ingen base. Det er det sted, man spawner. Det er en mining. Nå, Dito. okay. Jeg har sat mig ind i. Ja. Inde i bilen, der ligger der noget gear og sådan noget. Hvordan fanden tager jeg det? Jeg trykker I. Du skal trykke G. Der sker ikke en skid, hvis jeg trykker G. Det er fordi han har kontrol på Armo 3. Han skal have skifte over til... Ja. Der var tryk escape. Ja. Gå i konfigurere. Ja. Controls. Ja. Nede i bunden, der kan du se noget, der står cancel og present. Ja. Gå i present. Ja. Sæt markeringen til Arma2 og sig OK. Og så siger jeg UK igen. Ja. Så burde du kunne gøre det nu. Yes. Hvad siger du så? Går du i trykker G og trykker inspect. Inspect. Jeg trykker G, men hvor fanden siger du inspect? Hvad kommer der frem, når du trykker G? Så kommer alle våbnene. Nå, så skal du heller ikke trykke inspect. Nå, okay. Så trækker du det bare over til dig. Hvad for våben skal... Ja, eller højre klikker på det. Eller højre klikker, ja. Hvad for våben er bedst? Multigun skal du lade være. Vermin, den er udmærket. Det er... Jamen, det er de jo alle sammen. Så tager jeg tager RG. TRG. Altså, jeg kan se, der er et enkelt magasin til Vermin. Det er også det eneste magasin, der er i. Så tager jeg TRG. Kommer der automatisk skud over med? Nej, det mener jeg ikke. Har han taget våbnet på sig? Ja, nu har jeg våben på mig. Okay. Men der er ingen skud. Nej, det er også det, jeg siger. Den eneste skud, der er, det er rent faktisk til Vermin. Nå, så... Der er et magasin. Women. Det skal jeg bare lige have skuddet. Women. Sådan der. Øjeblik. Er I inde i bilen? Ja. Ja, det er Dag også. Men han har ikke noget tøj på, kan jeg se. Ikke andet, det er civiltøjet, så ligesom jeg Kan der også få har. noget tøj på, din homo, mand?
Jeg har også kun mit civiltøj på. Og du har der bukser, og du har en vest på. Ja, Back. Du skal også have night vision derovre. ja. Fordi når det bliver mørkt, så bliver det mørkt. Ja, så bliver Jeg går lige hen og ryger en hals mig. Ja. Dag, prøv lige at gå ud af bilen. Dager. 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 For helvede. Hvad hedder det? Jeg bliver Ja, sgu... hvorfor svarer du mig ikke? Jamen, der var lige telefon, mand. Den ringte. Det sagde du da ikke. Den ringte. Ja, det sagde du ikke. I dag, min mikrofon, den blinkede sgu helt vildt, da den ringte. Så... Prøv lige at stige ud af bilen. Det er fordi, jeg skal lige over og hente nogle penge. For Claus ja. er her i Brogst. Det tager 2 minutter, 3 minutter. Fuck, hvorfor er jeg nøgen? Men det er du jo, fordi du ingen tøj på her. What the fuck? Altså. Så står du lige stille for fanden. Hvorfor... Hvad har du inde i G? Har du noget? Ja, kun våben. Og en sidepack. Og hvad med armor? Hvad har du der? Ikke en skid. Har du ikke? Nej! No. Hvor gik Major hen? Jeg har sådan en bag her. Har jeg ikke lagt noget ned på jorden, eller hvad? Ligger der noget nede på jorden? Ja, hvis du flytter dig. Ja, roligt nu. Jamen, du spurgte om du har lagt noget. Så har du fået en bag. Har du ikke? Fuck, nu forsvandt den. Den er stadig på jorden der. Sådan, så er der en rygsæk på. Så kan der have nogle ting på dig i hvert fald. Er det ikke rigtigt? Jo, det tror jeg da. Ja, det tror du da. Og så skal du have... Jeg har også sådan en vest. Ja. Giv ham nogle bukser, det er lidt forfærdeligt at se på. Jamen, jeg har sådan en eller anden vest. En camo vest. Ja, det er sådan en, han også kan få på. Hvor han kan opbevare. Og har jeg smidt den? Eller hvad? Prøv det der. Den ligger derovre. Hvad er det? Prøv lige at tage det på. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Nu har jeg taget den bare på. en eller anden vest. Har du taget den på? Ja, det er du også Der se. ligger jo også... Der ligger sgu da stadigvæk der på jorden der. Jeg har der er taget jo den. gevær her Nej, det er derovre. sidepack. Det er sidepack. Det er den, jeg Nå, har lige det er den smidt anden, frem. du havde. Okay. Ja, du har en eller anden vest på nu, kan jeg se. Hvad sagde du, Major? Jeg siger, der ligger jo et LMG med 200 skud over i den røde bil. En 249, ikke? Jo, Ja. så er der lidt flere skud end den der Vemmen, der kun har 30 skud. Hvad hedder det? Det var Claus, der ringte. Det er fordi, han er i Brogst, og jeg skal op og hente penge ved ham. Vi er i Brogst. Vi er Brogsten. Aha. Og det vil sige... At det gør jeg om lidt. Og det var spild af tid at køre her. Nej, Ja. jeg kan sgu ikke gå for, at jeg ringer, mand. Jeg skal have mine penge. Jeg skal Ja, have det- mine penge. Det er dagen med bare med at holde fast på det. De to, vi er 5,2 væk fra missionen. Ja, vi burde snart... Vi skal til at afsted inden den pigespawner. Ja, det skal vi. Men
Bliver jeg safe, hvis jeg lukker heraf? Ja. Ja. Men tag lige den der, jeg har lagt der på jorden der. Nu skal jeg lige se. Ah, kasket. Nice. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men jeg mangler stadig bukser. Ja, det har jeg sgu ikke lige sådan Nej, noget af. det er ikke noget ved. Det kan vi jo nok få, når vi med de bots, vi slagter Yes. nu her, så kan vi jo nok Men få Det er jo tage noget så er det bedre, at I kommer afsted til den bots der. Men så kan du lige tage den her Miracle, der er derovre. Bliver den saved, så? Ja, det, hvis jeg nu, den er åben. Så har du den at køre i hvert fald, lige pt. Men hvordan gør jeg, så den bliver saved, så den ikke forsvinder? Kan du finder et låse den? sted. Ja, bare der, hvor du står. Kan du låse den? Ja, det kan han. Han kan trykke G, og så sige Ja, log. så ud af bilen. Du skal være ude af bilen derovre. Og hvad siger det, jeg skal trykke på? Gå hen til bilen og tryk G. Men så kan alle jo gøre det, Dito. Alle, hvis man står der, så kan alle se den, så han skal lige køre lidt væk. Okay. Og så G, og så sige log. Nej, ja, det var faktisk smart. Jeg skal lige... Fuck, jeg kan sgu ikke køre i den bil, mand. Skal du bare trykke pil til, hvad hedder det? Åh! Fuck, den er livlig, mand! Ja, den er så. Shit. Yep. Jeg er inde. Jeg gemmer den der. Hvis han så har låst den, og der kommer nogle andre, er den så ikke låst, eller kan de også åbne den? Jeg tror også, de kan åbne den. Også når den var åben, er man... Hvis den er låst, så tror jeg ikke, den kan. Jo, det mener jeg. Han er ikke i samme gruppe som os, jo.